8800 Jyllands numse hul. Juni 15. Hvor er teksten? Jeg har glemt den. Jeg gider ikke hente den. Jeg rimer lidt fra hovedet, og det er da noget. Men det er upræcist og lyder tåget. Men hey, jo, jeg letter bare låget. Det er en retning, som den tog. Men hey, jeg har et emne. Jeg skrev en slags levned. En bog, der hedder Basker. Og den er fed som slasker. Jo, her er en bog. Hvad siger jeg her er to? Det burde stoppe latteren på jer, der lå. Den hedder Basker, og yes, det gør den jo. Den er et slag i masken på alt borgerligt. Og jo, der er andre bøger. Men sover de? Det er en ny måde at skrive. Jeg er ude med min rive. Hvad skal det blive? Sikkert endnu lidt i live. Det er denne dynamik, som jeg vil give. Jeg vil anmeldes hidtil. Jo, det kan tælles. Men jeg skrev nu en bog, der kan sælges. Det er succes. Ja, det kan hende. Må sælge antallet Basker. Mit navn det gær. Det manden kaldes. Vel, Basker er en bog blandt mange bøger. Men hvem ved måske, det er den, som du søger. Jeg har sagt det før, jeg nu siger det igen. Jeg kan rime hele vejen fra Cairo og så hjem. Og Basker er ikke den første bog, som jeg skriver. Og jeg kan forsikre jer, det er ikke den sidste bliver. Det er ikke nødvendigt, at jeg giver den som profeter. Men hey, det begyndte jeg på anden hyldemeter. Først skrev jeg en, så skrev jeg to, og folk kunne lide dem, sagde at jeg var god. 3, 4, 5, 6, 7, det er mirakuløst, ja man tror at det er liv. Og vel så blev jeg bedre, jeg skrev Basker. Hvem vil mig nu hedder? Nu er jeg bedst. Kan passe, at det er en test, ejler uddistancerede børn med patter vokset op på en hest. Fuck for en test. Bliver angst. Hvad sker der næst? Mine bøger er et liv, er et brætspil, de siger chess. Det afdøde samfund, der kun kan gø som lampen. Og ja, jeg ved, det er Teenage Idol. Men jeg siger nej, du. Kunne lige så godt skrive haiku? Jeg er ikke fej, du. Jeg har skrevet nok en bog. Og Basker er en prosa. Basker er dens navn, ja. Det er den, jeg roser. Som sagt, Basker er en bog. Er faktisk to. Det er 2 ben, 2 sind. Og det er en Faust-ting, den handler fra en hjemløshed. Nej, tillad nu et temposkift. Normalt er prosa gift. Men her er sandt på skrift. Køb den glad på saxo.com eller send en mail og spot on.